ind i fadet, glidede greb i ægget og noget saft, for han skulle finde hjælp til sit liderlige skaft. Man kunne ikke få liv i den lille bil. Så Lenny og så fedmen, den blev mindre end før. Og det var ikke meningen, den skulle have været større. Lenny sendte sin dealer til en lille operation, så han kunne få den op i sin erotiske kondikon. Men doktor skal markere, så faldt den lille af, så han ser ikke så meget til sin dealer nu i dag. Records.